Her i Bruxelles, midt i Europas politiske centrum, der ligger vi, Greater Copenhagen EU Office. Det er her, mine kollegaer og jeg, vi bygger bro mellem Østdanmark og EU. Vi er det fælles EU-kontor for Københavns Universitet, Danmarks Tekniske Universitet, Roskilde Universitet, Copenhagen Business School, Region Hovedstaden og Region Sjælland, og så de 46 østdanske kommuner. Som samfund står vi over for en række udfordringer, som vi bedst løser i fællesskab. Så derfor er vi nødt til at arbejde sammen. Vi er nødt til at lære af hinanden, og vi er nødt til at tænke nyt og finde på nye løsninger. Det er det, EU-samarbejde giver mulighed for. Og her kan vi hjælpe, fordi vi kender EU-systemet. Vi kan se, hvordan hele ejerkredsen kan få gavn af at være med. Vi oversætter kringlede EU-sprog og krav til konkret tale. Vi bruger vores netværk, og så sikrer vi, at østdanske forskere sætter deres præg på EU's dagsorden. Så når vi siger, at vi arbejder for Østdanmark, så arbejder vi også for mere vild natur, bedre behandlinger i sundhedsvæsenet, banebrydende og fremragende forskning, koordineret grøn omstilling, sammenhængende infrastruktur og de kvalifikationer, der skal til i fremtidens Europa. Det giver mening for hele samfundet. Siden 2019 har Greater Copenhagen EU Office været med til at skaffe over 0,5 milliard kroner til regioner, kommuner og virksomheder. Og vi har sikret over 50 projekter på tværs af ejerkredsen, hvor kommuner, regioner og universiteter samarbejder. Det er vi rigtig stolte af. Men arbejdet er langt fra slut endnu. Der er meget mere potentiale i EU-samarbejdet.